Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det simpelthen lige kun mig, der spiller. Jeg spiller Fortnite, ja. Ja, der kom så noget her, men jeg kan ikke komme der ind endnu. Jeg vil rigtig gerne være med til det, men ja, jeg kan ikke komme der ind endnu. Men hvad er det for noget? Willis the Kid Solo eller andet. Yes! Jeg tror lige, vi spiller nogle par Solid Gold-spil. Så ja, sammen med Ghost Rider, men jeg har ikke fået Venom endnu, så det var bare ærgerligt. Men dem må man desværre ikke få, fordi den koster alt for meget. Det siger min far, at man ikke må, så nej. Ja, det var William. Det glemmer man så ikke særlig hurtigt. Det gør man ikke. Fordi du alligevel har gjort. Sejt. Og min far synes, han er ude. Stop, William. Så nu kommer vi ind i et spil, og det bliver bare rigtig hyggeligt og dejligt. Og jeg kan ikke huske, om det er squat, eller det kom som solo. Det var squat før, men er det kom som solo? Jeg nåede ikke at kigge, om det var sådan noget. Så ja, nu begynder vi. Bussemand! Det ser sej ud. Ja, jeg kom til at se bussemand. Ha. Åh, nej. Jeg tror, jeg lander i Solde. Okay, så lander vi i Lazy. Ej, jeg glemte at takke buschaufføren. Nu skal vi egentlig bare lige hernede. Så ja, det bliver egentlig rigtig bare rigtig godt, ikke? Ja, det tror jeg helt sikkert, at det sådan bliver rigtig godt. Og alle våben, de er legendary. Fordi det hedder så lidt gold. Yay. Har jeg flere missioner? Nej. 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 Nej, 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 der, nej, der havde jeg lige nogle missioner. Quick challenge, deal damage with assault rifle, hit weak points, one turn, bla bla bla, harvest med, okay, jeg skal have metal, det kan jeg lige så godt starte med. Jeg har jo med SMG. Jeg skal bare give damage. Med en SMG. Ej, det er kommet som duos nu. Jeg ved godt, at min marker, han kan høre mig lige nu. I play to YouTube, eller andet. I'm YouTuber. Ja. Så! Nu kommer der metal. Ha! Sådan der. Jeg tror, hvis Marker her, han er rigtig glad for at være med i YouTube. Hvad er den kiste inde? Der. Men altså, hvis den her video, den lang, rammer,
20 likes. Så ja, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg vil gøre. Jeg vil What? Okay. Jeg vil gøre jeg vil spille en hel video med med Cuddle Team Leader. I'm YouTuber. Are you happy? Du skal ikke bare stå og slå der. Hvad laver du overhovedet? Hvad lavede han? Okay. Så starter vi et nyt spil. Så er jeg bundet ned og tager alle mine dejlige gode ting. Men altså. Det var da godt nok lige til at få spat af det der. Fandt det i den halve kartoffel med. Faldt den der medkit bare ned i jorden, eller hvad? Hvad skete der? Hvad er det? Kan I høre det? Er det en mus? Det tror jeg nok ikke. Er det en løve? Ej, de findes ikke i Danmark. Er det en hjort? Ej, de er nok inde i hus. Så ved det der ikke. Okay. Det ser bare heavy fed ud, den her ballpust. Det er lidt sådan et flyvemaskine. Sådan der. Nu har jeg også lige takket buschaufføren. Ja, jeg blev han nok lidt glad for, at man sådan. Ja. Men ham, jeg spiller med, han kan nok også høre mig. Jeg skal nok også lige sige til ham, at jeg også er YouTuber. Hello, dudes. I'm YouTuber. Ja. Jeg tror nok godt, han forstod. I'm Danish YouTuber, alright? Ja. Det lød meget godt. Snak med Kotik Mili. Kotik Mili. Det lyder mig godt. Ja! Ja! What? Du skal da ikke bare skyde. Oh, thank you. Hvor gemmer den lille basse? Hvor gemmer den lille basse så? Gemmer sig herinde. Hånd der. Så fik jeg lige sådan... Så fik jeg et shotgun. Jeg har den. Nå. Okay. Jeg har ikke flere. Men jeg har en lille mini her. Hvis det er, du skal.
der er en helikopter! Lukker døren! Tak, men jeg... Wow! Der... Måske lidt mange, ja. Done. Nej, den kommer tættere og tættere på. Nej, det er ikke så godt, det her. Jeg har min våben klar, hvis det skal være. Undskyld. Skal vi derover? Ud for cirklen. Mystisk. Ja, så er vi lige sådan herinde. Og så er der lige sådan en riffel. Okay. Tak. Dun. Vi er på mission. Undskyld, at jeg rørte ved mikrofonen. Hvad var det for en luftbølge? Nej. Undskyld, her. Man skal jo også være lidt sød med sin vakker. Her. Jeg skal bare lige samle jern. Slap af. Tak. Okay. Bare rolig. Jeg har ikke brug for noget shield. vi har begge. Vi har lejrbål her. Jeg behøver heller ikke at have det mere varmt, fordi jeg har jo ild i hovedet. Fire in the head. Ja. Det er bare, jeg snakker også lidt engelsk sammen der. Min makker kan forstå det. Sorry. Hvad? Er der nogen? Vent lige lidt en halv kartoffel, Mikkel. Okay. Min makker, han løber lige der. Jeg kigger bare lige, om der er nogen peber nede af der. Så er der pebernødder. Hey, vent på mig. Og nu er træerne. Sejt. Den der, den ser awesome ud. Prøv at se. I'm scared. Jeg gemmer mig. Tager lige en peber ned, mens. Skriv lige noget i kommentarfeltet, om I spiller Among Us. Hey buddy, game you Among Us? Tror jeg ikke, han gør. Den ramte ret skævt, den der. Det må jeg indrømme.
Hvem var det overhovedet, han skød efter? Var det herop? Jamen, altså, kan du jo ikke lige vende. Hæ? Det var bare et blad. Jeg er altså lidt bange, bare sådan, når det er rundt sådan her. Og det var en stor krabat, det der. Det var det. Hø? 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 Ja, William. Jeg spiller bare med, en marker. Ja, William. Stop, dame. Hej, hej, William. William, dame. Jeg skal lige have et lille bad. Det er et dejligt bad. I en hundeskål. Hey, vil du ikke have et bad? Anton. Okay, hej hej Anton. Ad, der er savl på. Du lever. Ah! Ah! Jeg er sikkerhed. Tør du virkelig bare gå der nu? Okay, jeg løber også sammen med dig så. Jeg smutter nu. Kan jeg godt sige. Ja, hvad laver du? Der er en dernede. What? Ej, har du en bazooka? Awesome. Ej, der er to! Nå ja, det er du. Jeg skal give damage. Så går jeg lige over på den anden side og forskrækker ham. Yes, vi fik ham. Ej, der ligger mange gode ting. Ej, du må altså også få nogle af tingene. Det kan jeg godt lige se der. Jeg ved godt, du har sådan en. Nej, okay, det... Hvad er det? En halv kartoffel, Mikkel. Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en tingest? Hvem er det lidt for mig? Jeg har ikke plads til den der. Det spørger jeg. Sådan der. Hey, vent lige lidt på mig. Rent faktisk. Hvor er der nu? Det er den helikopter, jeg hele tiden har kunne høre. Shield. Hej, Shield. Har du set nogen, som markerer helst? Det lyder meget godt. Jeg går lige ind i busken her, hvis det er der, så kommer nogen. Kom nu. Kan du komme herhen? Kan du overhovedet? Det tror jeg faktisk godt, han kan. Hvor er det, han er markeret? Ej, du skal ikke markere helt derovre, altså. Nå, det er en gammel markering. Okay, så forstår jeg bedre. Ej, du skal ikke til... Oh my god. Du må ikke tage kassen.
Okay. Hallo, vent lige lidt på mig. Vent på mig rent faktisk. Det var altså meget god. Would it be the dark in the wacky water? Ej, det larmer ret meget. Ah! Jeg får ondt i ørerne. Der ser det helt fint ud. Det gør faktisk ret ondt. Lidt hoved. Ja. Jamen, nu døde jeg. Så jeg håber, vi vinder. Lille mand. Kom nu. Please, vind. Ej, du er god, mand. Så kan jeg godt lige... Hvad er det for en lyd, der hele tiden kommer? Jamen altså. Det har jeg sagt. No. Vil du være min ven? Vil du være min ven? Du. Er det godt, min ven? Ja. Jeg har fået en ny ven i dag. Ja. Og jeg vil gerne lige sige noget. Ja, det er faktisk noget, vi plejer at sige til slut af videoer. Så vi plejer at sige rent faktisk. Det er faktisk det her. Tusind tak, for I gad at se med på den her video. Og vi ses bare for den her video. Hej hej.